Piller det i to. Mm. Højre. Tag fat i denne her. Over på den tid. Snor den højre op. Lægger den over den første. Snor videre. Snor videre over. Snor videre over. Snor videre over. Og så stopper den hernede. Er du okay, Sally? Ej. Så. Den lyver altså ikke. Den ryger ingen steder. Det kan jeg gøre lige sådan her.